Nej. Vi har lært, at det både kan få... Det var det, jeg skulle sige, at vi har lært... Vi har igennem i dag lært en hel masse. For fanden, ja. Fordi du var med i dag, det var så lidt. Vi ses. Vi ses. Kommer du til bordtennis? Yes. 3, 2. Kører du stadig? Ej, sig det. Nej, nej. Yes. Michael, stop. Hold op. Stop. What the fuck? Okay, hvordan lukker man dør sådan helt normalt? Hvad med sådan noget som bivirkninger? Jo, du kan risikere at blive afhængig af det. Bivirkninger som panik, søvnproblemer og mad. Og hvad med sådan noget som bivirkninger? Jo, man kan fx risikere at blive afhængig af det. Måske bivirkninger som panikslag og mad. Hvad bivirkninger sådan? Hvordan er det? Det Ja. Man hører sådan høje toner. ja, det er sådan. Dong, dong. Hvad var det, hun hed? Kamera. 1.